Jeg er en wither, prøv lige at se. Prøv lige at se mig. I dag er det sidste dag, hvor man kan spare op til 70% rabat på vores Minecraft server. Så man joiner bare serveren ved at skrive ibminecraft.dk. Bum. Og så kommer man altså herind, og så kan man gå hen i den portal, man vil ind på. Nu prøver jeg lige at gå ind på MineCity herinde. Bum. Og så er der altså lige nu op til 70% rabat på de ting, man kan købe ved at skrive skråstreg buy. Så det er sidste dag i dag. Skynd jer herind. Vi skal i dag være Ender Dragon. Oh my god. Okay, vi skal først lige have bygget en Ender portal. Og det gør vi ved at tage den der. Og så skal vi have Ender Eyes. Og så bygger vi altså bare den her Ender portal her. Fordi vi skal ind og dræbe Ender Dragon, så vi kan blive Ender Dragon. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, boom. Er I klar? 3, 2, 1, go! Huh? Så er vi endt. Oh my god. Og vi skal så meget op og dræbe Ender Dragon. Så har vi noget gear, så skal vi lige have opgraderet den her med power. Fordi at vi skal så meget skyde den her Ender Dragon ned. Sådan der. Okay, er vi klar? Der er den. Okay, den skader rimelig meget den her bue her, men vi skal jo først lige bang. Bang. Og den her ned. Bang. Og bang. Bang. Wow. Det hjælper ikke. Og den sidste. Boom. Okay, så kan den ikke flyve nogen steder og blive healet. Så skal vi bare have den skudt. Quax. Quax. Okay, det går faktisk hurtigere det her, end jeg lige havde troet. Men det er også fordi, vi har sådan en mega god bue her. Okay, kom så. Og lige når vi har dræbt Ender Dragon, så kan vi altså være den. Og så skal vi så meget ud i den virkelige verden, i stedet for kun her. Og så skal vi... Okay. Nu fløj jeg godt nok nedad. Ej, hvad sker der lige? Hvorfor kan vi ikke? Der var det. Sådan der. Okay, kom til papa, kom til papa. Her kommer den. Yep. Åh, vi mangler lidt. Kom til. Yes, oh my god, vi fik den. Hvad var det, der røg ned der? Det var sjælen. Så skal vi hen og samle den op. Er vi klar? 3, 2, 1, 0. Bum, så kan vi være Ender Dragon. Oh my god. Ej, alt det der XP, der ryger ned der. Wow, det skal vi lige hurtigt samle op. Sådan der, okay. Vi skal først lige prøve at være Ender Dragon herinde, tænker jeg. Bum, bum. Okay, der var ikke nok plads. Så prøver vi igen. Sådan der, oh my god, vi er Ender Dragon. Oh my god. Ej, vi skal så meget lige prøve at flyve ned i den normale verden. Kan jeg ikke det? Okay, jeg ved hvad jeg skal så. Okay, kræver det virkelig så meget plads her? Okay. Jeg gør lige så jeg er mig selv, og så hopper jeg her i. Bum. Sådan her. Okay. Så skal jeg så meget være Ender Dragon nu. Og så tager vi lige den der. Så. Nu har vi Ender Dragon. Oh my god, prøv at tjekke det ud. Jeg skal så meget prøve at prank Judix med det her. Wow. Okay, hvad skal vi gøre? Skal vi prøve at flyve hen til en village? Jeg ved ikke, hvor hen der er en village. Træk i håndtaget, krunk. Bo. Kom så. Det er så. Vent, hvad? Gør den ikke det? Okay, vi prøver igen. Yes! Oh my god. Så er der ild i skoven. Okay, jeg skal lige hurtigt prøve noget. Så. Så sætter vi jo lige i skoven. Så siger vi jo bare, at det var Ender Dragon, der havde gjort det. Sådan der. Hvorhen er der en village? Amen altså. Jeg er en snemand, og det kan jeg lige. Prøv lige at se mig, jeg er en snemand. Okay, jeg skal lige prøve noget. Okay, er vi klar? Det er fordi, at jeg kan jo være en sten her, ikke også? Og så kan man jo ikke finde mig. Og jeg tænker rent faktisk... jeg skal lige have det her slået fra. Sådan der. Så kan folk jo ikke finde mig, kan man sige. Og jeg tænker rent faktisk... sådan der. Jeg tænker, at jeg lige hurtigt skal prøve noget, fordi jeg kan nemlig edit den der, og så kan jeg nemlig være noget andet. Så jeg kan for eksempel være den der. Prøv at tjekke det her ud. Er vi klar? Sådan der. Så er jeg en plante. Ej, det er faktisk rimelig sjovt, at jeg kan være ting. Ej, jeg skal så meget prøve at være lava. Okay. Lava. Kan man ikke... Nej, det er en lavaspand. Okay.
Kan man ikke give i min tilfælde? Nej, det kunne man ikke. Okay. Hvad kan man være her i? Det kunne være vildt griner, når vi er et eller andet sjov. Tror I, jeg springer, hvis det er, jeg tænder det her? Så! Oh my god! Så må vi håbe, at jeg ikke springer. 3, 2, 1 år. Okay, det gjorde jeg ikke. Ej, hvor cool. Nå, nu skal vi tilbage til at være Ender Dragon. Sådan der. Oh, vi skal lige hurtigt have ordentlig plads. Boom, så er vi Ender Dragon. Kan vi vide, hvad der sker herinde? Wow! Er det faktisk lidt dårligt, at man ikke kan smadre ting og sådan noget? Det burde man egentlig kunne. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan edit, så man kan det. Kan man gøre det? Knockback. Okay, man kan sætte, hvad man skal kunne her. Okay. Fire breath. Okay, det kan jeg godt, stå der. Men hvordan gør jeg det? Okay, jeg smadrer en faktisk blocks. Prøv lige vent. Jeg smadrer lige det der. Så. What? Er det ikke mig, der smadrer det der? Jo, det er så. Ej, hvor cool. Okay. Jeg tror faktisk, jeg spyrer ild. Jeg ved ikke om... Okay, det ved jeg ikke. Jeg kan lige hurtigt prøve at se, om jeg lige kan... explode. Jeps, det kører vi. Eller hvad? Skal jeg så lige vælge den igen? Åh, 2 sekunder. Sådan her måske. Nej, det ved jeg ikke. Ah! Prøv at se mig! Oh my god. Nå, men jeg vil i hvert fald bare lige sige... Nu gør jeg lige, så jeg mig selv igen. Jeg vil bare lige sige, at... det her, det er jo sidste dag, hvor der er op til 70% rabat på mig og Mikkels Minecraft-server. Så I kan bare komme ind på serveren med IP'en minecraft.dk. Den står også nede i beskrivelsen. Og så kan man altså kun i dag, det sidste dag i dag, hvor man kan spare op til 70% rabat, hvis man køber nogle ekstra ting derinde. Så man skal jo bare skrådstræk buy inde på serveren, så kan man købe alle mulige seje ting derinde. Så ja, IP'en er nede i beskrivelsen. Vi ses!